Hvad så folkens, velkommen til endnu en Gario-video. Og i dag der skal jeg være med Line. Hallo. Og vi går bare i gang. Men hun er desværre ikke med til at spille. Desværre, hun er bare lige sådan en, der lige sidder og kommenterer lidt. Ja. Prøv at se min fede skin, er det ikke bare mega fed. Det er sådan en planetagtig, sådan noget ild. Jo. Sådan en ildplanet. Hvorfor fanden sagde jeg nu, jo, når jeg ikke kan se dig? Det ved jeg da ikke. Spil dig selv. Okay, Aline. Nej, gå nu væk. Gå nu væk, der er en, der prøver på at æde mig. Line, gør noget. Det kan jeg jo ikke. Jeg er jo ikke inde i din verden. Du skal. Kom så her, Aline, måske. Den hedder sgu da Team PL. Nej, jo, Team PL. Doge, skrid. Okay, Sådan. skal du lige smadre dig, fordi du er fandme ikke nogen king. Nej, jeg døde lige af Doge. Fuck, jeg døde. Lort. Det er din egen skyld. Nej, det er Hvis er det så? jeg hedder Fighting Friends. Han linker lige vores kanal nede i beskrivelsen. Nej. Okay. Okay. Yes, det kunne lige være der. Det er godt givet. Okay. Okay. Hvor fanden giver den? Sådan der, så gør den. Nu spørger det selv. Hvad fanden hedder den der bowling pool? Kom nu, Frankrig. France. Jeg øvede lige Frankrig. Og der er en, der hedder M, Line. Jeg tror, det er M. Det kan være DM. Hej. Hvis du ser med derude, ikke? Så håber jeg, det er dig. Nej, Spy, kom her. Sådan, jeg øvede lige Spy. Nej, der er endnu en Spy. Fuck Spies, mand. Der er Frankrig. En, der hedder Ea, er på anden plads, når jeg så lige Ea. Nej, jeg døde. Og Stefan, fuck. Jeg er pisse dårlig lige nu. Hvorfor er jeg så dårlig lige når jeg optager? Lige før der var jeg på en 5. 6. Og så døde jeg. Men nu er jeg helt nede i bunden. Nu er jeg ikke engang på leaderboard. Nu er jeg ikke engang på leaderboard. Maja? Nej, Maja. Det er mere synd for mig, end det er for dig. Du er dårlig. Nej, jeg er pisse god. Hvor meget masse er du på? Nej, så kom jeg til at køre ind i sådan en virus. Jeg troede ikke sgu da, at jeg var lille nok. Feed me, please, skrid med dig. Nej, han nåede lige mig. Nej, nu døde jeg jo. Det er ikke fair, det her, Line. Du snyder. Jeg spiller helt om min far. Hvad fanden? Kunne du ikke godt lige have sagt, at du bare skred? Uden at sige noget, det er jo bare sådan mega dirty. Gario. Nu er der, så er der lige sådan en mere Gario-video. Gario. TLP. GLP. Gilalapik. Gilalapik. Nej. Dør du? Dør du? Nej. Hvor meget masse er du på? Jeg tager lige dig. Nej, godt. Yes! Hvor meget masse er du på? 54. Noob. 57. Noob. Du ved, at du skal æde prikkerne, ikke? Ja, det er også det, jeg gør. Hvad æder du? Æder du viruserne? Så går vi lige tilbage. Sådan er for bitch. Ja, der er lige en. Der kom. Hvor meget er du på? 88. 90. Jeg er på 240. Det er ikke engang særlig meget. Det er ikke engang særlig meget at være på det. Han er bare død. Ikke dig. 007. 007 gider ikke gå væk. I hate Rosian. Det er en, der hedder. Nej! Jeg var på 148, så døde jeg. Rip. Nej,
en spar igen. Rip min bowlingkugle. Ja, hvad for en? Don't eat me. Don't eat me. Kom her. Kom. Fuck, don't eat me, mand. Jeg hedder GV. Det må du ikke. Det er mit navn. Nej, det er ikke. Gud så. Jo, jeg er på 300, Line. Du må ikke hedde GV. Jeg bestemmer over dig. Jeg tror, jeg var oppe på 18 eller sådan noget. Det kan du se bagefter. Så står der Mads. Ja. Det hedder også score. Nej! Jo, for det står der. Nej, men det hedder Mads. Så er der lige en, der gemmer. De der bolde der, de hedder Mads. De der boller der. Ej. Er du altid så glad på dine videoer? Det kan du da prøve at se efter. Jeg har set nogle af dem. Jamen, så prøv at kigge. Altså, Jeg er klam er du her. blind, eller hvad? Jeg er på 400. Hvordan har du det med det? Jeg har det pisse godt. Jeg er på 16, så det er fedt. Er du på 16? Ja. Du er godt nok god til det at spille. Mm. Hvad er det overhovedet, du prøver at æde? Okay. Skriv ned i kommen, hvem der er bedst. Lærke. Nej, mig eller GV. Ja, hvem er bedst? For at se hendes... Det højeste, hun har været på indtil videre. Hvad er det? Det er 22, eller hvad? Er det det? Nej, det er 90, det højeste, du har været på. Nej, det er 148. 148? Okay. Okay, det højeste, jeg har været på i al den tid, jeg har spillet Gario, det er 3400 eller sådan noget. Men hvad plads har du ligget på? Eller lagt på, eller hvad fanden? Den højeste, jeg har lagt på, det er første. Jeg har ikke engang lagt på nogen point. Fuck, du er dårlig. Jeg spiller så heller næsten aldrig Jeg spiller sådan... Gario? Spiller du aldrig Gario? Gary eller? Du sagde Gario. Jeg siger Gario. Du sagde Gario. Ja, uden A, ikke? Ja, Men det hedder Agario. det hedder Agario. Ej, den der ære der, den spiller stadigvæk, og nu er den fucking på første pladsen. Agar online. Fuck, jeg troede lige, der stod Aline Oppestrup. Hvad? Ikke noget, mand. Nej! Jeg troede, der stod Aline Oppestrup. Nej! Dog kan spise min indel. Jeg er på 70. Nej, kan du... Var du kun på 70? Det højeste, jeg har været på i al den tid, vi har skypet. Eller nej, det højeste, jeg har været på i den tid, vi har filmet, det er 794. Ej, så kører jeg lige ind i en, der lige æder mig. Og den der, ja, den er større end mig, Rip. Er ikke død? Er ikke død? Boom! Det var lige, for jeg gider ikke helt bilen mere. Det er sådan lidt mærkeligt navn. Hvad? Du er mærkelig. Hvad så? Facebook? Yes. Tak. Er du logget ind med Facebook? Nej, jeg gav den til Facebook. No. Har du overhovedet nogen mus? Nej, hvad? Har du nogen mus at spille med? Eller hvad mener du? Altså den der sidder på bærbaren, eller har du en? Den, der sidder på bærbaren. Ej, bruger du den? Ja. Har du ikke nogen? Nej. Nej, det var så det sgu derfor, du klarede dig så dårligt. Jamen, det er meget nemmere med de andre. Ja, det er meget nemmere med sådan en mus, man holder... Nej! Fuck ham der, den nar! Death Star. Nu spiser jeg lige en spy. Fuck spies. Hader dem. Jeg hader spies. Hvad fanden er det? Nå, Jeg prøver lige pauseoptagelsen, fordi vi er ikke så lang tid tilbage. Ses lige om lidt. Godt mærke, det bliver lidt for intens. Jeg filmer nu en lille. Nej, du gør ikke. Jo, jeg gør. Oh my fucking... Jeg feeder ham der. Bum. Men man kan ikke se det. Han feeder mig ham der. Fuck, det er vildt. Det er vildt teamwork. Sådan. Pause. YouTube, jeg døde desværre. Så vi ses. I'm out. Peace. Har du lige noget at sige, inden vi slutter, Anne-Lene? Ja, hej. Husk at tjekke Fashy Friends ud. Link i beskrivelsen. Ses. Bum. I'm out. Peace.